Hvordan synes du? Kan I høre? Åh ja. Det første mordtog mod Herning! Det første tog på Gødstrups nye station. Simpelthen Gødstrups sprit nye station. Som for i dag, den 5. marts 2020, det er taget i brug. Det ligger få meter væk fra Gødstrup sygehus også, og der er kørt busser herfra til Herning, til Tjæring og til Skibelunge, som ligger så på. Så jeg synes, at vi kan have et hurtigt lyntog. Jeg troede, den kørte stop, men det gjorde den ikke. Der var ikke nogen passager på horongen, eller det var der faktisk. Men jeg skal ikke med den. Jeg skal over i min egen bil. Og så enten hjemme i Torvø, eller en af hjælp morgenholdet på arbejde. Så velkommen til. Tillykke med åbningen af Gødstrups nye storsygehus.